Ved I, hvor man skal have solcreme på henne? På håret. Solcreme på håret. Ej. Her. Også her. Sådan en har min mamma. Det er den rigtige. Min mor har sådan en der. Creme. Det kan klister på fingrene. Det er derfor, man skal have handsker. Ved I godt, hvad et UV-indeks det er? Det vil godt være et bogstav. Noget med honning. Min mormor, hun er også lidt brun. Fordi hun har været til sol. Solen kan godt. Den er skarp og farlig. Og jeg elsker solblomster. Kender I de 3 solråd? Sol, skygge, solhat.